Hej alle sammen. Det her det er den første lille dagbog, jeg vil lave hernede fra Sydafrika. Vi fløj i lørdags fra København til Cape Town, hvor vi landede søndag morgen. Og søndag gik egentlig bare på at finde os til rette og få vores værelser og lige komme os over på flyturen. Mange det tog nogle rigtig lange middagslure. Og så havde vi en lille træning søndag aften, hvor vi egentlig bare lavede lidt teknik og svømmede stille og roligt og kom over og så poolen. Vi har jo været her før, vi var her sidste år. Og så mandag morgen, der havde vi vores første styrketræning, og det var bare sindssygt hårdt. Det er første gang, vi styrketræner her rigtigt sådan siden jul, og vores styrketræner har lavet sådan et nyt koncept. Det er sådan hurricane, det er lidt inspireret af rugby, og så fordi det er svømning, så kalder han det tsunami. Og det var en kategori 3 ud af 5, så det var en hård styrketræning. Og så var vi nede og bare at svømme et kickset bagefter på 2.800 meter. Det var sindssygt hårdt. Så mandag aften, der havde vi egentlig fået at vide, at vi bare selv skulle forberede os til træning. Og vi havde alle sammen tænkt, ej, nu skal vi bare ned og dø. Altså han ville ikke sige sådan noget, med mindre at det bliver en sindssygt hård træning. Og så kommer vi ned til træning. Og så skulle vi egentlig bare svømme noget stroke efficiency, altså noget rigtig god tekniksvømning. Og så her til morgen, tirsdag, der havde vi fået en masse sol. Der var rigtig meget sol her i dag. Og selvom vi alle sammen har faktor 50 på, så er man bare ekstra udsat, når man er nede i vandet. Men der svømmede vi noget pace og fik sat gang i det. Og ja, jeg vil egentlig sige, at træningslejren er kommet rigtig godt i gang. Og vi har en træning mere her tirsdag aften og onsdag morgen, hvor vi også skal lave noget yoga bagefter, og så har vi fripas. Ja, så det var egentlig lige den første lille dagbog her fra Sydafrika. Jeg håber, I vil følge med i de næste gange. Hej!